Godmorgen alle sammen. I dag der er det torsdag den 27. januar. Jeg har det sådan der, januar er mega lang, men alligevel går det hurtigt, så det er lidt underligt. Nå, men jeg er i hvert fald tilbage efter 3 mandage i træk, hvor jeg ikke har uploadet. I'm back, back on track. Og i dag der er det som sagt torsdag, og jeg følte bare lige for sådan at vlogge i dag. Jeg var til håndbold i går, og det var mega fedt. Jeg går til håndbold hver onsdag på sådan et hyggehold, og vi skal spille kamp på lørdag på hjemmebane, så det bliver mega nice. Jeg ved bare ikke, hvordan det kommer til at gå, fordi vi blev rykket op i anden division, så det er sådan, vi skal spille mod folk, der er lidt bedre. Grineren. Jeg har slet ikke nogen planer i min kalender i dag, men vi ved med, at der kommer en masse ting, fordi at jeg har blandt andet lige her til morges aftalt med Maja, at vi skal spise lidt frokost sammen. Hun arbejder nemlig herinde i byen som fotograf, og så plejer vi bare sådan at mødes, når det er. Og så vil jeg som sagt også rigtig gerne i fitness, og jeg prøver lidt at få Aya, min veninde, med, fordi vi har længe haft en aftale om, at hun ville med mig i fitness, men hun har ikke lige svaret mig endnu. Og så kan det nemlig også godt være, at hun kan filme nogle af de ting, som vi laver op i fitness, fordi det er blevet mega efterspurgt, men det er lidt svært og lidt akavet at sådan filme alene. Og der er ikke rigtig nogen af mine venner, der tager i den sats, som jeg tager i. Det har virkelig blæst meget. Det er helt sindssygt. Men det er vist også meget godt, fordi at alle priserne er steget helt vildt. For eksempel en cheeseburger på McDonald's koster ikke 10 kroner, men den koster 12 kroner på Volt. Og Sille, min veninde, der arbejder i lavkagehuset, hun sagde også, at priserne var blevet sat op. Så sådan alt er blevet mega dyrt, og så sagde min mor, at det var fordi, at der ikke har blæst nok, så vi har ikke fået lavet nok energi. Og så skal man selv importere det der energi eller et eller andet. Og det er det, der er dyrt, og så sætter man priserne op de forskellige steder. Hæng mig ikke op på det, jeg ved ikke, om det er sådan, det er, men det tror jeg. Men ja, jeg har bare ligget lidt i min seng, og klokken den er 11:50, så jeg tænker faktisk bare, at jeg vil stå op, og så vil jeg få en god dag. Men jeg skal faktisk vise jer nogle ting, fordi jeg har modtaget nogle produkter fra protein.dk. Det er også dem, den her video den er i samarbejde med. Måske har I lagt lidt mærke til, at jeg her i min YouTube-video, men også lidt på min Instagram, har sådan snakket lidt om det her med, at jeg er begyndt at træne, og sådan, at jeg går i fitness rimelig ofte, og at jeg træner håndbold og alt det her. Fordi ja, det er rigtigt, og jeg elsker det simpelthen. Jeg kan huske, at jeg startede med sådan at gå i fitness, da jeg gik i 9. klasse. Men det var bare som om, at jeg ikke helt sådan vidste, hvad man skulle gøre. Altså, jeg var meget sådan, når jeg tænker tilbage, så ville jeg ønske, at jeg sådan nu kunne komme og sådan lære mig tingene, fordi at jeg anede intet. Det var sådan, jeg holdt mig bare mest til at løbe på løbebånd, og så jeg lavede ikke rigtig andet, fordi jeg vidste ikke sådan helt, hvad jeg skulle gøre, og jeg var bange for sådan at se dum ud i et fitnesscenter. Men nu har jeg ligesom lært det, og det er faktisk igennem TikTok, at jeg sådan følger nogle profiler, som jeg ligesom ser de her videoer og sådan tips og tricks til alt muligt, og det lærer man virkelig meget af. Jeg kan lige prøve at putte nogle af dem her op på skærmen, så I måske kan gå ind og tjekke dem ud. Det er i hvert fald på TikTok, at jeg sådan følger de fleste af dem her. Nu elsker jeg at gå i fitness, og sådan, jeg ved lige, hvad jeg skal lave, og hvilke dage jeg skal lave hvad og sådan noget der, så det er mega fedt. Mit fokus med fitness, det er også, at jeg vil opbygge noget muskelmasse, måske omdanne noget fedt til muskler. Og man kan allerede se på mine ben i hvert fald, at mine lår, de er blevet nogle ordentlige rabatter, eller hvad man siger. I kan lige prøve at se her. Hvis I kan se lidt, så har jeg fået den der sådan markeringsstreg her, og ja. Også hvis man kigger ind i et spejl, her for eksempel, så er der sådan i en vis vinkel, der kan man bare se musklen sådan gå ud. Det er måske lidt svært at se her, for der er ting i baggrunden. Men man kan ligesom i en vis vinkel se, at, sådan, at man har sådan muskuløse ben. Min lægge er også sådan meget markeret. Nu har jeg lige høje strømper på, så man kan måske ikke se det så godt. Men
Ja, de i hvert fald også. Og så det, som jeg især fokuserer på, det er Big Wunder. Så protein.dk, de rakte ligesom ud til mig og spurgte, om jeg ville prøve nogle af deres produkter. Jeg var inde og se på deres side. Jeg har faktisk aldrig prøvet sådan noget med proteinpulver og sådan noget der, men det kan godt være, at det hjælper sådan lidt, eller sådan lidt. Man hjælper i hvert fald til, at man får den protein, man skal få, for ligesom at opbygge den her muskelmasse, hvis ikke man får nok protein igennem sin kost. Og det ved jeg bare, at jeg ikke gør. Så sådan, det er meget genialt det her. Og jeg vil lige vise jer, hvad jeg har modtaget. Første ting, jeg har modtaget, som også er det, som jeg vil prøve at lave i dag, det er de her proteinpandekager. Og dem glæder jeg mig sindssygt meget til at lave. Det lyder som om, man bare skal putte noget vand i, og så har man dejen. Mega nemt. Så har jeg også set nogle af de der fitnessguruer, de altid tager sådan noget pre-workout. Og det her, det er så sådan en pre-workout, der hedder Boost, som er sådan noget protein energy, og så er smagen med peach iced tea. Og det er også noget med, at du bare skal blande op med noget vand, og så skal du drikke et kvarter til en halv time, inden du skal i fitness. Og så har jeg simpelthen fået en masse proteinpulver hjem. Jeg har fået det her proteinpulver, som er med en vaniljesmag. Så har jeg også valgt det her proteinpulver med chokoladesmag. Og der har jeg faktisk allerede prøvet at lave en proteinshake med havremælk, og det smagte faktisk helt fint. Altså det er jo ikke ligesom, hvis man drikker kakaomælk eller sådan noget der, men jeg synes, det var helt fint, og det var godt, altså man kunne godt drikke det. Og her til sidst, der valgte jeg altså også den her proteinpulver med strawberry, og det er sådan noget, jeg gerne vil putte i min smoothie, som jeg også tænker, at jeg vil lave i dag. Så det skal vi simpelthen lige prøve ud. Og så kan jeg få en god proteinrig morgenmad, fordi at jeg nemlig skal i fitness i dag, det har jeg sagt til mig selv. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med de her pandekager. De ser også mega mops ud, og jeg har faktisk sådan en, jeg har blåbær, og jeg har også smør, og jeg har amerikansk sirup, så Der står her om på brugsanvisningen, at man bare skal blande 50 gram af det her pulver med 1,5 dl vand, og så skal man bare røre, og så har man en dej. Så det prøver vi lige at gøre. Så jeg har lige taget en margareteskål, og den putter jeg lige op på en vægt og starter. Nå, der er allerede sådan en her. Der er allerede en ske med, og der står også, at to skeer, de udgjorde 50 gram, så det kan vi lige teste. Ja, det gjorde det. 51 gram. Så to skeer dem her, og så er man bare good to go. Så behøver man ikke engang en vægt. Så har jeg ellers pulveret hernede. Og så skulle man bare tilføje 1,5 dl vand. Så det vil jeg også lige gøre. Vi har en her, og en halv her. Det dufter virkelig godt af sådan noget vaniljeagtigt. Så har jeg simpelthen lavet den her dej, og det var mega nemt at lave, og jeg tænker faktisk bare, at det er sådan en mængde til bare en person det her. Så nu vil jeg egentlig bare prøve at stege dem. Jeg har lige taget sådan en her lille pande her, fordi så tænker jeg bare, at jeg laver en af gangen, så bliver de altid bedst, føler jeg. Og så skal jeg bare lige putte en lille klat smør på, og det er svært at gøre med en hånd. Så prøver vi ellers bare. Den første bliver altid lidt dårlig, men det er fordi, der er så meget smør på panden, men bær over med mig. Oh my god, jeg skulle lige filme det der, men så I lige, hvor pæn den var? Shit, den ser god ud, og det var endda første. Ej, men så kan det kun blive godt. Ay. Okay, så der blev 5 pandekager i alt, og jeg har lige puttet det under det her stagnol, så det lige holder varmen, indtil at jeg lige får lavet min smoothie. Så til den her smoothie, der bruger jeg nogle raspberry. Jeg bruger nogle jordbær. Så bruger jeg noget banan, som jeg selv har frosset ned. Så bruger jeg noget avocado. Nogle blåbær. Så bruger jeg også noget havremælk. Og så prøver jeg også lige at putte noget skyr i. Det er sådan noget yoghurt, blåbær, vanilje, og så er der ikke sukker i. Det ser ikke så flot ud lige nu, men vi skal så også have noget af det her strawberry proteinpulver i. Og så tager jeg bare sådan cirka sådan her i, tror jeg. Og så vil jeg egentlig bare prøve at blende, og det kommer til at larme rigtig meget. Jeg kan lige hvor de smager med den her ske. Og den smager virkelig, virkelig godt. Okay, det her er hvad jeg kalder en luksus morgenmad. Men min far, han køber altid den her med hjem fra USA, som er sådan en original syrup. Og den tænker jeg bare, at jeg vil putte på. Men ellers så har vi min proteinpandekager her. Der bliver 5 styk, som sagt. En blåbær har jeg lige hældt ud over. Og så den her smoothie, der smager sindssygt godt med det her strawberry proteinpulver i. Så nu har jeg lige sat mig i min spisestue. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil smage på løgerne. Vi har jo smagt på den her, den smager sindssygt godt. Og nu vil jeg altså smage på de her pandekager. Jeg har lige taget lidt sirup ud over. De har sådan en strejfe vanilje, ligesom hvis man selv har puttet vaniljesukker i. Jeg prøver lige med et blåbær her.
De er sindssygt gode, og jeg tænker 5, det er sådan lige perfekt til, hvis man lige vil have sådan en her lækker morgenmad. Der stod ude på pakken, at der var 37% protein i de her pandekager. Så nu vil jeg ellers bare lige sidde og nyde min morgenmad her. Den er rigtig insta-worthy, og jeg laver ikke så tit smoothies, så kan være, jeg skal begynde på det. Jeg vender bare tilbage, efter jeg har fået spist min morgenmad. Klokken den er 1:15, og jeg har lige sat mig ind her ved min lille workstation. Det her rum, det skal by the way laves helt om. Det skal laves til sådan en rigtig sejt office. Lige nu, der er det sådan lidt midlertidigt. Men der var lige til et glas smoothie mere, så det har jeg lige taget med herind. Jeg kan faktisk bare lige poste noget, som skal on air nu. Træningstøjs haul på Instastory. Så har min manager prøvet at ringe til mig 2 gange, men når jeg ringer tilbage, så siger den bare bip, bip, bip. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Og så skal jeg bare lige lave nogle ekstra ting. Jeg har lige nogle ting på min to-do. Jeg skal faktisk i IKEA søndag, fordi at jeg skal have mig et nyt makeup-bord. Det her, det er sådan et, jeg selv har samlet. Men det der er, at bordpladen, den er ekstremt bred. Og sådan et makeup-bord behøver jo ikke være så bredt, fordi man vil også helst gerne sådan lidt tæt på spejlet. Det blæser da godt nok. Men klokken den er 1:30 lige nu, og jeg har en aftale med Maja 2:00. Vi spiser nogle gange frokost sammen, som sagt, fordi hun arbejder herinde. Ikke fordi jeg er sådan mega sulten, jeg spiser mega sent morgenmad. Hun vil rigtig gerne på Joe & The Juice, så jeg tænker bare lige, at vi kan gå ned på den Joe & The Juice, der er lige hernede foran. Og så får vi et eller andet lækkert der, og lige snakker sammen. Som I måske ved, har det også været nogle virkelig sindssyge uger for mig, det her. Og jeg har slet ikke åbnet særlig meget op omkring det. Jo, jeg har delt lidt på min story. Jeg har sådan et highlight derinde, der bare hedder punktum. Jeg vidste lidt ikke, hvad jeg skulle kalde det. Bare lige forklare det lidt. Men det, som jeg gerne vil sige, det er, at jer, der følger mig, og jer, der kender mig, I ved jo godt, at jeg ikke er en eller anden influencer, der skaber løgnagtigt indhold for at få flere visninger, eller hvad fanden det var, de fik det til at lytte op. Jeg står også ved, at jeg aldrig nogensinde har sagt noget, der ikke har været sandt. Og det har jeg også belæg og dokumentation for. Igennem alt det her, der har jeg været tilkoblet sådan et kommunikationsbureau, fordi at hvad jeg var i, er hvad man kalder en shitstorm, og de rådede mig basically bare til at holde min kæft. Jeg har faktisk lavet en video, ikke en video, der kommer ud, men jeg har lavet en video sådan til mig selv, og den varer 1½ time, og der forklarer jeg sådan der hele situationen og viser al dokumentation, jeg har og sådan noget der. Jeg har også vist den til nogle af mine veninder, som også har været meget inde i sådan den her sag-agtige. Men det er heller ikke, fordi jeg gider at snakke om det her. Jeg vil bare sige, at jeg synes, det er så dobbeltmoralsk, at det der sker. Måske har jeg lagt mærke til nogle af de kommentarer, jeg har på min seneste video. Så det er derfor, jeg siger, hvis der er nogen, der kommer herind for vidderligt bare at skrive dårlige kommentarer, så bare gå væk. Altså, jeg kommer ikke til at læse det. Det er bare folk, der tror på Ekstrabladet. Jeg havde heller aldrig troet, at jeg skulle komme i sådan noget sladbladene og sådan noget der. Der var vitterligt journalister og paparazzier nede foran mit dør i mange dage. Ekstrabladet lå på lur, fordi jeg gad nemlig ikke udtale mig, fordi jeg var som sagt blevet råd til sådan ikke at udtale mig. I hvert fald ikke lige de første par dage. Jeg synes bare generelt, at det er super dobbeltmoralsk, fordi jeg har bare delt lidt mine sådan frustrationer og sådan noget der. Jeg vil da også gerne sådan der erkende, at jeg aldrig skulle sådan have delt det offentligt, fordi nogle af ens ting skal man bare holde privat. Men som sagt, så er det bare lidt svært, fordi hvis nu jeg for eksempel har vlogget en dag, og der så på selve dagen, jeg vlogger, er sket et eller andet. Fordi jeg har nemlig aldrig sådan taget kameraet op og været sådan der, nu skal jeg lige filme det her, fordi det er godt content. Det er, hvis der er sket noget på selve dagen, jeg har filmet min dag, som selvfølgelig har påvirket mit humør, at jeg så har valgt at dele det. Så synes jeg bare, det er virkelig sådan ærgerligt, at der så er en person, der lige sådan ser sit snit til at få lidt medieomtale og sådan noget der. Jeg har jo aldrig delt personens navn eller identitet eller noget. Og det syge er, da jeg så fandt ud af, at folk havde fundet frem til ham, og sådan hans navn og sådan noget var blevet lækket, så gik jeg jo direkte ud på min story og frabedt alle om at skrive til ham. Det kan man ikke lige frem sige, at det er noget af det, han har gjort, efter han har været ude i medierne og sige alt muligt om mig, der bare slet ikke passer. Men altså, jeg har nogle gode mennesker omkring mig, der støtter mig. Jeg har nogle gode mennesker omkring mig, der alle sammen er vidne. Så sådan, jeg kommer ikke til at slette mine gamle videoer. Det er bare sådan, hvis nu jeg vloggede, og jeg var mega ked af det, fordi jeg havde fået en eller anden latterlig klage, så synes jeg bare sådan, at det var fair, at jeg lige delte sådan, hey, jeg har fået den her mega latterlige klage, prøv lige at høre. Jeg synes bare, det er sygt ærgerligt, det kan nu helt derud. Altså, man skal virkelig passe på med, hvilke personer man møder i sit liv. Men igen, jeg kommer ikke til at snakke om det mere sådan fyldestgørende. Ikke fordi jeg ikke kunne. Som sagt, det kan jeg virkelig godt. Jeg har en video på 1½ time, hvor jeg forklarer det hele. Og mine venner og sådan noget, der har set dem, er bare sådan der, fuck, den er gennemført. Nå, men det har gået mig ret meget på. Altså, ikke sådan der sygt. Det er jo ikke, fordi jeg går over og bange eller sådan noget, fordi jeg har mit på det rene og sådan noget der. Men det er selvfølgelig meget voldsomt, når man bliver udstillet, som man gør, sådan på landsdækkende tv og i flere medier og alt muligt. Jeg har ikke så god en øjenbrynsdag i dag. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Kameraet ligner det lidt 2 skovsnegle. Jeg putter altid bronzer ned af min hals, fordi jeg synes også bare,
man ser brunere ud, når ens hals den er brun. Og så får man det altid lidt i kraven her, men det føler, hvad man gør ligegyldigt ved. Jeg kan bare heller slet ikke klare, hvis mit ansigt er mørkere end min hals. Det er seriøst det værste. Men jeg vil faktisk bare sige tusind tak for støtten, fordi at der er sygt mange af jer. Altså, jeg har seriøst de sødeste følgere. Jeg vil bare sige, at jeg er så glad for jer. Både jer, der går ind på de der Trustpilots og ligesom støtter mig og sådan. Men også bare alle jer, der har sendt mig søde beskeder igennem alt det her, hvor I ligesom har forklaret sådan, at I godt kan se igennem det hele, og at I kender mig jo, så I ved jo godt, at jeg ikke er sådan der, som medierne får mig til at fremstille som, fordi de giver en vis person taletid. Altså, min makeup i dag, det er ikke den pæneste, men det er fordi, jeg vidderligt, jeg kan ikke multitaske, så når jeg skal sidde for eksempel og snakke til et kamera, imens jeg lægger makeup, så ja, det er bare dårligt til. Jeg føler ikke, at den er blevet helt det der. Helt der også spytsen klasse. Jeg kan lige vise mit outfit, det er meget chill. Nå, jeg står lige inde i mit walk. Ind. Og jeg delte faktisk også det her outfit på story her forleden, og alle gik helt amok over, hvor mine bukser var fra. De er faktisk fra Naked. Jeg ved dog ikke, om man kan få dem længere. Jeg fik dem i hvert fald bestilt hjem for sådan et år siden, så det kan godt være, at de stadig ikke findes. Men de er mega fede, og de går sådan over skoen her, som I kan se. Nu har jeg lige sko på. Men jeg tror, jeg tager min hvide Air Force One på. Og så har jeg den her sweatshirt, som bare er perfekt. Gina Tricot laver de bedste sweatshirts, og de fitter perfekt, fordi, kan I se, det er ikke sådan, der går sådan er lange. Det er sådan, der bare sidder præcis, hvor de skal sidde-agtigt. Og så er de mega bløde indvendigt. Så den er fra Gina Sico. De her er fra Naked. Så har vi min Nike-kasket her, som passer med farverne, føler jeg. Og den er fra Nike, men den er købt hos Zalando. Så ja, det er bare sådan lidt sådan sejt outfit her. Remember to brush your teeth. Maja har lige skrevet, at hun er dernede, så jeg vil egentlig bare lige hoppe ned til hende nu. Hey! Hej! Hej! Du er så godt. Ja, jeg er også lige så med FIFA. Okay, røde bukser. Ej, det ser flot ud her. Rød buk. Hvad siger du? Skolekridt. Skolekridt. Skal vi gå ind og få noget flæskebad? Nå, nu sidder vi lige på Joe. Maja har fået en tunicato med glutenfrit brød. Glutenallergiker. Jeg har bare bestilt sig en Hell of a Nerve, men nu får jeg også helt lyst til en sandwich, selvom jeg ikke er helt sulten, men det bliver man jo nok. Ej, skal jeg ikke bare gøre det? Jo, bare gør det. Okay, jeg bestiller en. Jeg har lige været bestilt en tunedreng, og sagde, jeg skal bare bære min tunedreng, og du står bare med en. Slap af, det gjorde jeg ikke. Jeg skal bare have en tunakado. Hey guys, jeg er lige kommet ind ad døren igen, eller det, jeg har lige siddet og skrevet nogle mails og chattet lidt med mine veninder. Klokken den er lidt over 3, nej, jo, den er 3:30 eller sådan noget. Det blæser helt afsindigt der udenfor, altså jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg føler sådan, der er lidt sådan mini-storm. Nå, men jeg kan da egentlig godt tage den her af. Sagen er den, jeg skrev jo til Aya og spurgte, om hun ville tage med mig. Men hun har vist fået en vagt her. Hun arbejder i en slikbutik, så hun har vist fået en vagt her om aftenen, så hun kunne ikke rigtig nå det. Fair. Men jeg har så spurgt Angel, om hun gerne vil, så hun kommer, og så træner vi altså sammen op i mit fitnesscenter. Det bliver mega fedt. Og det vil så sige, at jeg kan få filmet noget til jer den her gang. Ej, det bliver en god vlog, det her jeg godt fornemme. By the way, så har jeg altså en rabatkode til det her protein.dk, hvis det er noget, I kunne tænke jer at tjekke ud. Min rabatkode Massen giver nemlig hele 35% inde på deres hjemmeside, og den er altså gyldig helt til den 1. marts. Jeg glæder mig helt. Jeg skal fitness med Angel, og jeg kan filme det, og yes, det bliver bare fedt. Okay, så klokken den er 17:15, og Angel, hun er ved mit fitnesscenter lidt over 17. Så jeg skal lige til at pakke min fitnesstaske. Hvor er altså den her, så jeg har nogle af de her waist, eller de her bands, med resistance bands. Og så har jeg de her, som er sindssygt gode til, hvis du skal løfte vægte. Altså sådan, de her, de redder mig hver gang. Du kan ikke bare bruge dine hænder. Du er nødt til at have sådan nogle her på. Sådan, det føler jeg i hvert fald. Nogle shorts. Jeg har de her fra I Can I Will. Fordi herom, der er der sådan en syning med numsen. Sådan så ens numse bare ser vildt god ud. Og så har de også nogle her under ballerne. Ens numse ser bare god ud i dem her. Så tror jeg bare, at jeg tager den her hvide t-shirt. Også fra I Can I Will. Og så tager jeg bare en sports-BH. Den her, den er fra Aim. Ice cold water. Og så selvfølgelig sko. Men så er jeg faktisk klar til bare at cykle hen til fitness. Gud ja, en hårelastik. Men det har jeg her, så det er fint. Måske skal jeg have en eller tykker en hårelastik. Så er jeg klar, så nu er det egentlig bare ud på slæden. Okay, så Angel og jeg, vi har ramt sats. Og vi skal bare op og træne noget booty her. Angel er også begyndt at tage mig fitness. Okay. Ikke? Jo. For at grow that booty. Oh. Okay,
Okay guys, så nu vil jeg simpelthen vise jer nogle af mine aller yndlingsøvelser i fitness. Jeg går i fitness cirka 3-4 gange om ugen, og så træner jeg også håndbold en gang om ugen, hvor at der nogle gange i weekenden ligger en kamp. Mit fokus med min træning er at få en flot markeret krop, og så fokuserer jeg også rigtig meget på bentræning og træning til numsen. Jeg træner også overkrop, arme og mave, men i den her video, der viser jeg altså bare mine yndlingsøvelser, som man kan lave i fitnesscenteret for netop at få aktiveret sine baller og få dem trænet. Det skal også lige siges, at jeg overhovedet ikke er ekspert eller noget, så hvis du har nogle tips og tricks til nogle forskellige øvelser, så er du velkommen til at skrive det ned i kommentarfeltet. Vi kan alle sammen lære vildt meget af hinanden, men jeg synes egentlig bare, at vi skal springe ud i, hvilke øvelser jeg elsker at lave ned i fitness. Det kan være, at I får lidt motivation og lidt inspiration til din næste træning. Okay, så til opvarmning, der plejer jeg at gå på Stairmaster, og jeg plejer at gå i 5 minutter. Og som I kan se her, der laver jeg også nogle forskellige øvelser på Stairmaster. Jeg går for eksempel sidelæns op, og til sidst, der laver jeg også sådan nogle, hvor jeg sparker ud i vejret og ligesom spænder op i numsemusklen. Jeg synes i hvert fald, at Stairmaster, det er en rigtig god opvarmning til, når du skal have en leg day. Så kommer vi til den her øvelse, og her der har jeg tilføjet et resistance band, og det som jeg egentlig gør på den her maskine, det er, at jeg læner mig frem, sådan så jeg får aktiveret mine glutes. Og så noget, som jeg også rigtig godt kan lide at gøre, det er, at jeg laver øvelsen individuelt på hvert ben. Det gør det i hvert fald også lige lidt hårdere, og jeg føler også, at den mere aktivt går i numseballen. Så kommer vi til nok min absolut yndlingsøvelse, og det er cable kickbacks. Jeg har et resistance band lige under min numse, og så sparker jeg ellers bare ud i luften og til siden ud i luften, som I kan se her. Det var der en af mine følgere, der anbefalede mig til at gøre, så det virker virkelig godt. Så kommer vi til leg press, og som I kan høre her, så er det altså det fedeste ved at træne. Jeg kan godt tage meget mere, føler jeg. Du slet ikke 50 gør. Det kan jeg sagtens lide. Det er fordi, du er pump. Så ved leg press, der placerer jeg altid mine fødder lidt højere, så aktiverer det i hvert fald mere dine glutes. Og så det vigtigste er bare, at du ikke låser i knæene, når du strækker dine ben ud. Jeg vender mig også om på siden og gør det med et ben ad gangen, og det går rigtig godt lige i numsen. Når jeg skal lave squats, så laver jeg noget, der hedder box squats, og det er altså, hvor jeg kommer ned og sidder på den her, jeg har stående. Jeg har også tilføjet et resistance band, og så tager jeg bare lidt med de kilo, som jeg lige kan den dag. Så laver jeg også noget, der hedder Bulgarian Split Squats, og de her, de er altså rigtig hårde. De går også rigtig meget i numsen og lårene, og der skal du ellers bare bruge det ene ben i squatsene. Så er vi nået til hip thrust, og det der er ved den her øvelse, det er, den går rigtig meget i numsen og ikke så meget i lårene, så den er altså rigtig god til at aktivere glutes. Jeg har tilføjet den her pude, for ellers så gør det rigtig ondt i hofterne, men man kan også godt bruge en måtte. Du skal altid kigge ned mod navlen, og når du kommer op i 90 grader, så skal du spænde i ballerne. Her ser I mig tage ca. 75-80 kilo i hip thrust. Jeg har aldrig taget så mange kilo før, men Angel hun udfordrede mig altså lige, så det synes jeg selv var meget sejt. Sidste. Hey. Og et lille tip er, at når du laver den her øvelse og har strakt ryg, så træner du ryggen. Men hvis du laver den med bøjet ryg, så går den direkte i numsen. Her kan man så selvfølgelig også tilføje nogle vægte. Okay, så vi gik hele vejen hjem, og det støvregnede, så vi vitterligt helt gennemblødte. Altså, det var ikke fordi, man kunne sådan fornemme, at det regnede fucking meget, men det gjorde det. Det gjorde det. Vi orkede ikke ud og finde noget mad, så nu bestiller vi altså bare Wolt, fordi det blæste som storm, mens det støvregnede. Det var virkelig ulækkert vejr. Ja, yes. Så er der glasur.
så er der glasur. Hun ved ikke, hvad hun laver. Ja, det bliver lavet en hjemmeside, hvor det kommer på. Plus hun adresse og telefonnummer. Var det forstyrrende? Der kommer også løbesedler op. Tag på, hvor hun bor med tilbud på Blogtop. Til kun 50 kroner til de første 100. Fucking psykopat. Prøv lige at overveje, hvem fuck er der sidder og skriver sådan noget der. Men i hvert fald, klokken den er 10 minutter i 1 om natten. Silje skal på arbejde i morgen klokken 10. Så det er ret lukkert, at hun ikke skal møde klokken 5, som hun ellers plejer. Børster du med din egen tandbørst? Ja. Yeah. Okay, så vi vil først bare lige fjerne vores makeup og så vil vi gå i seng. Det var mega hyggeligt. Efter fitness, så tog Angel og jeg bare herhjem, og så hyggede vi bare, og vi spiste noget mad. Og så kom Silje så, og Angel hun tog så hjem. Ikke fordi Silje kom, men hun skulle bare hjem. Og så har vi været her, og vi har øvet os i at synge. Det er fordi Silje så gerne ville høre min yndige stemme, så vi lavede lidt karaoke. Så lå vi egentlig bare i min sofa og hyggede, og så blev klokken bare mange, så nu skal vi faktisk i seng. Så jeg vil egentlig bare afslutte vloggen her. Jeg håber, I kunne lide den, og måske fik I lidt inspiration i fitnesscenteret. And I'm back on track. Jeg er tilbage. Ikke fordi jeg har været væk i lang tid. 3 uger, men jeg er tilbage. Så tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i almindelige fremtidsvideoer. Hej hej!